mens jeg står og sveder. Jeg prøver at sige fra nu, men ingen lytter mere. De peger på mit dankort og siger, så betaler du. Jeg når hen mod udgangen, men døren den er låst, og 2 i sorte jakkesæt står klar med regning og post. Vil du lukke mig ud? Vil du lukke mig ud? Vil du lukke mig ud? Eller bliver jeg her med gæld og skam? Jeg så en gammel kvinde med smør og havregryn. Hun trykkede beting, og nu. Og maskinen sagde 7 tusind. Hun græd,